halvdækakter med en overbygning, også kaldet et ruf, som det ses her på skonnerten Bonavista, er altid hævet over hoveddækket, og det har flere funktionelle formål. Det giver et bedre udsyn over skib og sø, og man får ikke våde fødder, hvis der skulle komme vand på hoveddækket. Og samtidig giver det også mere plads i skibers kahyt, der typisk er placeret under halvdækket. På andre skibe, som for eksempel her skoleskibet Danmark, har de et såkaldt pubdækakter. Det er så højt, at der er salon, beboelse og eventuelt også kabys under det. Her er vi tilbage i Nationalmuseets skibsværft i Holbæk, hvor galeasen Anna Møller er ved at blive totalt restaureret. I 2016 tages den gamle ruf af, da det er hårdt angrebet af råd og svamp, og skibet skal føres tilbage til, da det blev bygget i Randers i 1906. Nu er skibstømmerne nået til halvdækket akter, hvor fortøjningspulveren og randplanken er to vigtige elementer i hele konstruktionen af netop halvdækket. Den her pulver har meget at sige for det halvdæk, vi er ved at lave nu. Den sidder lige op mod halvdækskottet, og den ligger an mod bjælkeværen nede på skibet. Og den skal ned i det hul her. Så får den en stuebold her gennem bjælkeværen og ud i tømmeret herude. Så er den låst rigtig godt. Nu får de her støtter bare rigeligt med olie, linolie, så vi sænker udtørringen så meget som muligt. Den er taget af 8,5 gange 11 tommer E, som nu er 8 gange 8. Den lille revle her, den er vi sat for at holde den randplanke. Og den kommer samtidig til at gribe det forløb, som vi laver dækket med, som så bliver kileformet og tager det meste af den kile, der er i det sidedæk her. Her er randplanken så lagt i halvdækket, og den støtter pulleren, når der kommer et træk agterover. Nu skal jeg passe den her første dæksplanke til. Det skal gerne være fuldstændig tæt hernede i bunden, så der kan kalfatres her rundt om. Det er et rig bræt, hvor jeg har plankens bredt og smi, som skal overføres her. Så er den ved at være på plads, så nu skal jeg lige have taget det sidste strøg. Knækker underkanten i en fas, og så kan den spires. Så er 64 plankerne her i halvdækket lagt. Og her er så de forsinkede spier, der holder plankerne. De skal så proppes, og så skal dækket i øvrigt slettes af og kalfatres og bajes. Det næste, der så venter, det er at lave de her rufsider. Og rufet i det hele taget. Ved værftet i Holbæk ligger den gamle overbygning fra 1976, da Anna Møller sidst blev totalt renoveret. Vi har været ude og kigge lidt på den, fordi tit så har vi også brug for at se, hvordan det så blev lavet. Og rufsiden, der står oven på karmen, er ikke samlet, som karmen bliver med en guttersamling, men er skåret meget, meget fint ind over hinanden. Det er bare lige snit, men så er de altså sat ned i hverandre her. Og på den måde så låser det jo en rigtig fint i sådan hjørne her, for der er ikke nogen indvendige hjørnestolper til at holde det her ruf. Så er det til sidst selvfølgelig låst med randplanken. Så sådan her kommer vi også til at gøre det igen.
Udvalg og udskæring af træet til ruffet skal være omhyggeligt udført, men det sker efter samme princip som alt det øvrige træ til skibet. Her på egeplanken, der har vi splinten herude, hvor træet vokser ude i vækstlaget. Og så kommer vi her ind til kerneveddet med marven i midten, og det er herinde i kerneveddet, vi får det stærke og gode egetræ, som vi kan bruge. Splinten, den optager meget vand og rådner derfor enormt hurtigt bort. Så den er faktisk ubrugelig. Herude der har barken ligget, som i det her tilfælde er væk, for at beskytte træet fra insektangreb. Måler det hele, Tommer. 7,5, så er der rigeligt at give af. De skal være 6,8 tomme. Det kan give 2 stykker, et på hver side af maven her. Det skal ned og være de her 56 mm, som jo altså svarer til noget, der minder om 2/8 tomme, faktisk. Karmbjælkerne er allerede monteret, og nu skal sidestykkerne blandt andet tilpasses bjælkebugten og samles. Nu er stykket jo groft skåret, så det skal jo passes ned til karmen her. Og rufsiderne her er blevet samlet. De er lagt med fær og not. Og det er en løs fær, som er lagt i tjære herinde i samlingerne. Og nu skal vi have forboldet de her rufsider. Det bliver med gennemgående klinkbolte her i siden og med stubbolte i endestykkerne. Stubbolte, de går i et stramt hul. Og ikke gennemgående. De kommer ned igennem og får hæfte her i karmen. Værsgo. Rufbjælkerne er lagt, og nu skal skylight og nedgangspartiet fra det gamle ruf placeres, før ruftaget kan lægges. Bjælkerne her i rufet, de er fældet ned med en dobbelt svalehale. Og herude er den skåret glat med, fordi der kommer nogle brædder, som danner et spejl, så den ikke bliver synlig. Så løber den ene vange på skydekappen, den løber her langs den linje. Og nu må vi jo konstatere, at der hernede bliver knap 2 1/4 tomme. Så bliver det jo spændende at se, hvor brede de der vanger er på skydekappen. Den her er lidt tung, jo. Det gamle nedgangsparti med skydekappe findes frem fra depotet. Ja. Det er i lighed med skylightet fra 1976 og kan genbruges. Der. Det her er den første planke i ruftaget, og det er randplanken. Rufplankerne til skibers kahyt lægges efter samme princip, som det blev gjort på hoveddækket. Dæksplankerne her er spejlskårne 64-planker, hvor vi har forsøgt at få så meget kerneved som muligt. De er blevet lagt med maven nedad. De holder 2 tommer. Dæksplankerne her er lagt fra begge sider. Det vil sige, at jeg har lagt en planke ned ad gangen skiftevis i hver side. Den midterste planke her, den samler så viften i den koniske form ved at ligge fuldstændig ret på centerlinjen. Udover det er der blevet skåret ud til skylightet i ruftaget og til skydekappen.
så er ruffet, eller dækshuset som det også kaldes, ved at blive kalfatret, hvorefter det bajes. En vigtig detalje er her ved at blive genskabt i den nye overbygning. Det er en lille rode, nærmest et koøje, som nedfældes i ruftaget. Derunder skal der sidde et kompas til rorgængeren, men samtidig kan skipper nede fra sin kahyt se, om matroserne nu også holder den udstukne kurs. Ruffet er færdigt, malet i originalfarver og klar til brug. Nu rækkes masterne op, så Anna Møller igen kan stævne ud og deltage i kapsejladser for bevaringsværdige træskibe. Akkurat som her i 2013, hvor det netop er skibsbyggerarbejde, som udført på galeasen Anna Møller, der er med til at fastholde og give os indsigt i vores fælles maritime kulturarv.